Mine damer og herrer, jeg er på vej til Marielyst, hvor vi skal holde vores famøse gutterne weekend. Det er det jo egentlig ikke, for det er tirsdag i dag, så det er nok bare gutternes sommerhus. Hvor vi de næste par dage skal give den fuld smadret med en masse videoer til jer derude, og jeg har besluttet mig for at vlogge. Og nu er det sådan, at sidste gang, vi havde gutterne weekend, lavede jeg nok det største fuck-up, jeg nogensinde har lavet. Det kan jeg lige fortælle lidt om senere. Nu skal jeg i hvert fald ud og mødes med Oscar Elias, som holder derude og venter på mig. Hej, Chops. Hej. Har du fyldt kamera, Chops? Nej, mand. Fuck, det er fedt. Det er det bedste kamera. Det er det fedeste kamera. Det er fucking godt. Hold kæft. Nå ja, hej. Hej. Der var overskud i virksomheden, hva'? Ja. Nå, nej. Så er der sådan noget i hvert fald. Nej, man snyder bare lidt hister her i skat. Det har I selv lært mig. Lad det ligge. Lad det ligge. Lad det ligge. Så vil jeg ikke tage med. Boys. Jamen så har du kørt rigtigt. Det her sommerhus, det er så luksus, så man kraftede med at få lyst til at ordnere. Se lige sommerhuset. Det her sommerhus, det har vi været i før. Det er faktisk ret fedt. Hej Jeppe. Yes. Det her, det er et sommerhus, vi har været i før. Er det ikke luksus? Det var her, hvor du blev poolet. Poolet godt og rundt. Jeg tror faktisk, jeg vloggede sidste gang, jeg var i det her sommerhus. Jeg tror bare, videoen kom aldrig ud, så det var meget nice. Herinde, der sover Elias og jeg. Så det er fint. Så skal vi ligge og putte og tænke på vores kærester og samle dem. Ganske udmærket, og der er et dejligt maleri af Vincent van Gogh. Fordi overvej, hvor koldt der er herinde, og bo en isbjørn herude. Er der ret koldt, men lad os lade være med at tænde for varmen, for det er pisse dyrt. Tænd for varmen, mand. Skal vi ikke tude et bowl, boys? Jo. Lad os lige tude et bowl. Ej, lad os lige tude et bowl. Jeg gider ikke. Jeg er klar. Gider du ikke? Hvorfor gider du ikke? Jeg kan blive nødt til. Bare fordi du har lavet en chip, så skal du ikke være så hårdrøget. Siden de har lavet deres egen chip, så kommer alle butikker, de tror, de er Justin Bieber. Bro, jeg men de smager sygt godt. Jeg elsker dem. Vores chip, først på munden. Jeres chip ligger også over ned i skuffen. Ej, så skal du også ind i kassen. Må jeg spørge noget? Kan man gå med her? Du er så fucking sulten, mand. Det er helt vildt. Du, Røst, jeg har ikke spist aftensmad som den eneste. Jeg er der, som har spist. Undtagen mig. Jeg har ikke kommet til at smage masse livet. Kom, Mads, så tager vi den. Så sad i bilen og sagde, hvem tror jeg er den roste? Sagde jeg, du har. Jeg skulle sige, at sagde, uro, Elias. Nå, så ved jeg det sgu ikke. Hvad er din lille fisse, mand? Hvad er din lille fisse? Ben, jeg kom her til snart på. Hvad siger du? Ikke noget. Jeg vlogger bare. Prøv lige at mærke. Jeg ved ikke, hvad det der var, men det var... Det var min tidsmand, og jeg ved godt, det er svært for dig at forstå, at den faktisk er større end... Det er helt oppe i recessionen, det er sød ud. Man glemmer lidt, der er kamera lidt. Skål. Sådan går det, når man lægger en video op om året. Som J.K. lige har sagt i sin nye podcast, så mig, Benny og Mads, vi åbenbart ikke YouTuber mere. Har jeg sagt det? Ja. J.K. prøver at... Hvad fuck er det, du siger til mig? Filmer, ikke også? Laver du sådan en strike? Ja, det kan jeg love dig. Jeg gør det for jer derude. Yeah! Tak til min ex. Fuck, jeg skal lige koncentrere mig nu. Hvad sagde du der? Nu har min bror lige lavet en strike, så jeg skulle også ned. Bro, du er bare nummer to, altså. Nå, vi er done. 4 point for Tobi. Jeg synes, det er okay. Bro, jeg legede i anden halvleg. Der er slet ikke noget der. Men det vigtigste selvfølgelig ved den her bowlingtur, det var, at jeg... At jeg vandt over Mads, og Mads kom næsten på en sidste plads. Nej, I har det, jeg siger bare... Næsten på en anden plads, så. I slutter til... Bro, bare vi hyggede, og så var det jo sjovt nok. Var det ikke det? Jeg kom på sidste plads. Hold nu kæft, mand. Nej, du skal ikke styre salten. Nej, helt væk, mand. Det går kraftigt. Jeg prøvede. Hold nu kæft, mand. Jeg skal simpelthen lige ud og se, hvad der foregår herude. What the fuck? Hvad fuck sker der her? Det er varmt stadig, bro. Hvad fuck? Der er også en herovre. Hvad helvede er det, der sker? Ja, vi skal jo lave en challenge, brother, så det skal sgu være islam. Nej. Det skal mod en minus. Der fik I lige et indblik på, hvad fanden der sker til sådan en gutterne weekend. Benja løber rundt ude for at prøve at få noget varmt vand i en kold ting. Eller koldt vand i en varm. Jeg ved egentlig ikke, hvad han laver derude, men koldt ser det i hvert fald ud. Drengene står og laver mad, og Mads sidder selvfølgelig herovre. Hvad så, formand? Er du træt? Ja, jeg er også kvart over 6. Jeg så godt, du svarede alt for tidligt. Nu er du mærke til, hvad skal der for, at I to mennesker, I svarer så tidligt? Af alle mennesker? Ja, men nu skal du høre, det er fordi, at jeg har en kæreste, der har noget, der hedder et arbejde. Jeg fatter det ikke. Tænk dem, der har et rigtigt arbejde, skal stå op til noget. På den anden side bliver det også lidt deprimeret ikke at have noget at stå op til. Jeg tror, jeg skal ud til vandet igen. Vi ses sgu da. Hvad er det?
det kan du ikke. Det var snestorm. Tror jeg. Så der skulle lave mamse. Vi skal altså lige have live reaction på kamera. Nå, shit. Okay, nu til at sidde ned, fordi at hvis oplevelsen er så god, jeg falder om. Mads, skid du holde din kæft, når han filmer? Hvor er det dig og mig, du First reaction er kødsovsen god. Ej, vent lige. Det er en prank. Det er en fucking prank. Oh my fucking god. Slap af, Oscar. Nej, jeg tror, var det varmt vand? Ja. Det er varmt stadig, bro. I don't wanna know. Prøv lige at vente, at jeg vil tage 6. Keep it on the low. Vi ses i morgen. Klokken er ved, hvor mange er. Sæt det på den, så vi ses i morgen. See you later, alligator in a wild rocket out. Yep, så er vi altså nået til den tid på måneden, hvor jeg kan give dig nogle lækre rabatter til MyProtein. Jeg har lige nogle produkter, jeg gerne vil fremhæve. Den her oversized t-shirt er møghamrende fed og sidder så godt på dig. Noget andet, jeg gerne vil fremhæve, det er de her underdrenge. Ui, jeg glæder mig til at prøve dem. Skal vi lige åbne? Ja, det tror jeg nok lige. De får selvfølgelig også i sort, og ja, som sagt, I kender efterhånden rutinen inde på MyProtein. Prøv lige at overveje det her sæt, jeg er på rå og grå. Er du til nogle brownies, så det er altså inde på MyProteins hjemmeside. Er du til et skud i røvenform af noget pre-workout, til når du ikke har så meget energi, men alligevel skal ned og løfte nogle vægte, så er det MyProtein. Du står og mangler noget proteinpulver, så også inde hos MyProtein. I kan besøge linket nede i beskrivelsen, eller bare hoppe ind på MyProteins hjemmeside. Så skriv koden DSMP, og så skulle der gerne ske noget magi. I dag giver den altså 43%. Det er bare med at udnytte det. Hvad fuck glor du på, mand? Det er fandme sygt. Man tror fandme, man er nede i Paradise Hotel, når Togo rundt med den lille kamera. Ja. Jeg har lavet sindssygt bacon i dag. Kunne du ikke lave en vlog om, hvordan man rydder op eller et eller andet? Hold nu kæft, jeg er lige vågnet. Tror du, Jeppe Stiller kan være inde for det her lille frame? Det kan man på, om du er afstand til. Nej, han står sikkert og hiver i den. Men hej, boys. Come on. Jeg skulle lave det her, tror jeg. Og din mor er pænt lækker. Det er det masse salærke. Manden kan ikke lide noget af den på bordet heller ikke. Bror, jeg aldrig knuk gøben mig. Der er der andre, der skal have en morgen til nogen. Så vil du prøve, om der er polychokolade? Det ved jeg godt, der ikke. Er der polychokolade? Nej, det har jeg glemt til mig. Må jeg få en bolle? Nej, det er på kassen der. Hej. Jeppe. Fuck, hvor er det fedt, at jeg sidder og spiser bolle med smør. Kan du ikke lide kød på det? Gå nu væk, mand. Altså, for helvede, gå nu væk. Ej, kan vi have en stille og rolig morgen, vi snakker sammen? Sæt, altså, man. Hvorfor er det ikke? Aaaaah! Det er fordi, de gider give mig lortet, jo. Aaaaah! Bliver bare, mand. Må jeg bære mig? Nå, ja, jeg har godt set det. Det er den 12. Jeg spørger, fik jeg på næsen. Det er vand, ikke? Hej. Det er ikke slem. Det er noget fiske, eller noget. Bare hold din mund, og hvad med at synge? Det er bare ud på tungen. Fej, det er ikke. Og sådan står det til, så kom vi i gang med første video. Det er faktisk, kender du this video? En what's in the fucking box? Og I sidder her og finder på videoidéer. Hvad er du kommet frem til, Nebbe Nødgaard? Jeg ved ikke nu, men jeg tror, at det er Margretheskolen, og så sådan en, hvor I skal gætte top 5. Sådan de mest besøgte lande og mest tænkte sprog. Var der nogen, der spurgte? Ja. Det var det faktisk. Nå, okay, sorry. Skal jeg lukke bøtten, eller? Så fucking, skal jeg smadre dig, eller? Nej, må du ikke. Nej, jeg var smadret. Nå, man må ikke slå andre. Var det slemt? Det er ubehageligt at drikke noget, man ikke kan se. Ja. Og så får du det i munden, og så er det dårligt. Men du kan ikke lige helt definere det, du bliver nødt til at tvunget til at smage igen. Det var fandme godt beskrevet. Så første video i hus, og hvem skal filme næste? Det ved vi ikke. Vi finder ud af, hvem skal filme næste. Det er uvidende over for os alle. Prøv lige at tjekke det, der står herude. Benny, han har simpelthen fået den fremragende idé, at vi skal i isbad. Så der er både titties og stive nipples og alt muligt. Det bliver fucking fantastisk. Jeg kan godt prøve at fange en af de der mulige. Hvad var det ude at slikke på det? Briller, komiker. Jamen lad os snakke om. Bremen. Lasse Remer. Ja tak. Skuespiller, stor, skaldet. The Rock. Nisse. Fyrus. Fyrus, ja. Sindssygt. Abe. Stor. Vi. Ja, jeg kigger ham. Han bliver så sød, Elias. Han synes, jeg har lyst til at tage Maria. Pornostjernen. Mia Khalifa. Det var bare et gæt. Kan du se det? Så fik vi filmet Jeppes video, som var en Margretheskål og fucking grineren, sådan en gammel selskabslag. Nu sidder jeg her og forbereder min video nummer 2. Og nu til den skarpe seer, så har I måske lagt mærke til, at vi havde en gutterne weekend for ikke så lang tid siden. Det var faktisk en pissefed gutterne weekend, hvor jeg filmede en ting, du skal sige, når og jeg filmede en Pandoras æske. Men desværre, så får jeg åbenbart slettet de her klip, da jeg kommer hjem. På en eller anden mærkelig måde får jeg formateret mit SD-kort, fordi jeg troede, jeg havde overført klippene. Men imens jeg har overført alle klippene til min harddisk, så er den på en eller anden måde ikke blevet overført. Så det værste, der kan ske for en YouTuber, det skete for mig den dag, og I kan lige se et klip her, hvordan min reaktion var.
Ja, hej. Jeg vil bare lige, hvis nu der er nogen, der sidder og har en forfærdelig lortedag, lige dele mit bud på, hvad en forfærdelig fucking skoddag kan være. Nu er det sådan, at jeg har lige været til gutterne weekend, og der filmede jeg to gutterne videoer, så jeg skal lige have et overblik. Åbner lige den første mappe. Nå, den er tom. Okay, så prøver jeg lige at finde den anden mappe. Den er der så ikke. Det vil sige, at jeg har så overført alle klip fra to gutterne videoer til min harddisk, finder så ud af, at klippene på en eller anden måde ikke er røget ind på min harddisk. Det vil sige, at de klip, de kommer aldrig nogensinde ud og ser dagens lys. Det var lige to gutterne videoer, der røg ud i toilettet der. Det er skønt. Jeg håber, jeg har en god dag også. Ja, så det vil sige, at sidste gutterne weekend, der blev der simpelthen ikke lagt nogle videoer ud fra min side, og det beklager jeg dybt. Det er sådan, det nu er, og den fejl laver man forhåbentlig kun én gang. Lige nu der sidder jeg og skriver navn, fordi at den video, vi skal til at filme om lidt til mig, er en gutterne Jeopardy. Der har faktisk været en etter på min kanal, og jeg synes generelt bare, det er en pisse fed video. Og jeg optimerer den i dag med to kameravinkler. Så det skal nok blive sjovt. Men ja, der er godt nok meget forberedelse, for det er fandme mange papirer, der skal skrives. Vent lidt. Sådan der. Hold kæft, mand. Og et Gucci-bælte, hva'? Nej. Det er altså den blevet ritual nu. Ja, jeg skulle, troede, jeg skulle til at sige noget flabet. Fuck, du ja. Svorede der på, bro. Ej, den skal jeg så bare ikke have flyttet på salten. Det er godt trick, tager du, ikke? Salt, det går kun med meget mere frøderen. Vi skal med dø. Så fik vi altså filmet min Jeopardy-video. Fuck, det var rigged. Altså, fuck, det var rigged. Det vi fandt ud af, også, han ved ikke så meget om sin egen bror. Jeg er ikke min bror, jo. Han er ikke din... Ikke den, jeg kender. Ret sikker på, at han er din bror. Altså, ja, nu er... men lige der er jeg faktisk ret sikker på, at han er din bror. Jeg kender et menneske i hvert fald. Bror! Åh, kraft, han er her. Nej, det kan jeg ikke lide. Okay, så jeg troede, vi kunne bagtale ham. Lad os lige gå herud og bagtale ham. Ja, lad os lige gå herud og bagtale ham. Bro, hvad fuck siger du for den ørering? Det er fucking mere. Ej, lidt. Bro, på det her. Jeg sælger fucking sodavand, og jeg sælger fucking donuts til katte, mand. Det er helt fantastisk, det her spil. Der er noget spil, hvor det er en kat, der laver sandwich til andre katte. Jeg sværger, mand. Prøv at se, jeg er i hvert fald ikke utro. Ja. Det er helt sikkert. He's probably out cheating right now. Nu der er drengene suset af sted, fordi Benja han skal lave en Mac'en video. De skal spise nogle nuggets. De skal spise rigtig mange nuggets. Det er... Kan du forklare, hvorfor ligger en ørering her? Det er fordi, vi har faktisk booket det her sommerhus før engang, og der endte jeg med, at... Der var først den. Benja, hvad er alt der foregår? Vi skal simpelthen spise 250 nuggets, du. 250 nuggets. Det svarer til, at vi skal spise lidt over 30 nuggets. Og det svarer til, at hver nugget koster cirka 4 kroner. Sidste gang spiste Jeppe 46 nuggets. Jeg spiste 31, og du formåede at spise 28. Og kan du huske det? Har du endda kigget? Du er så sidst ellers, du er. Nej, bro, jeg kan til sådan noget. Du har været Nej, jeg har ikke. Vi sidder her, Benja. Vi sidder sådan her, Benja. Og du skal bare sidde sådan der. Kan jeg ikke sidde? Ikke tilbage, så du lander hen mod døren. Vi sidder lidt til herovre. Se mig lige, jeg skal bare være tværs nu. Hold nu kæft, Mads. Se mig, jeg hedder Lia, jeg skal sige kæft i alle sammen, fordi jeg er dårlig. Hej, jeg hedder Mads, jeg skal kommentere på alt, hvad alle siger hele tiden. Hej, jeg hedder Lia, jeg er godt dårlig til at snakke sådan her. Kan vi hej, jeg... få en god stemning, venner? Altså, klar, herre, spiller. Men det kan tage tid, den slags. Og det, du har lavet, bare gør det. Jeg er lige i gang med at synge, mand. Du er en syngende hest. Du skal simpelthen bare hjem til hestene der, og så have det sjovt. Der er nogen, der står op 2 timer før dig. Ja, og der er nogen, der stadig, ligger og sover, faktisk. Fuck, mand. Dag 3 og sidste dag her i sommerhuset. Som sædvanligt, så der står prøver op før alle andre. Det er fuldstændig vanvittigt. Jeg stod op kl. 7:30 en hverdag. Jeg ved ikke, hvornår I har stået op, når I ser den her video, men jeg tænker, I står op tidligere end 7:30 på en hverdag. Jeg kender en, der faktisk gik til kl. 3. Ham skal vi nok også lige en tjek til. du må være helt færdig. Ja, vi er lidt trætte her på kanalen. Det er beskidt kl. 3 om natten. Ja, så basket, men jeg valgte mig også. Jo, mand. Hvad, mand? Vi spiser nu. Sæt dig på den, du har. I dag, der skal vi nå, hvad er det, 4 videoer? Føj, mand. Og vi tog ikke på talefod, for jeg ved godt, hvad der skal ske lige om lidt. Ja. Du skal lige ned, sådan lige siger. Og med det, der mener han selvfølgelig, at vi ikke skal have en penis for kortelse, men vi skal... Ja, det er faktisk lidt det samme. Vi skal herned i et iskoldt bad. Hvis jeg skal ned i det bad der, så har jeg ikke nogen penge tilbage. Nej. Har du nogensinde haft en? Ej, jeg er slet ikke noget overskud i dag, altså. Kraftedeme sover helvede til i sådan nogle bitte små senge, mand. Sådan nogle små senge her. Lortenat, altså lortedag, lorteliv det her. Det er pisse irriterende at se sådan en overskudsagtig menneske, som drøjer. Det er jo ikke overskud. I får til at lyde, som om jeg ikke har sovet. Jeg har købt en ring til fucking flere lapper, står, at jeg har sovet som en gud i natten i fucking 9 timer. Du lå også med dynen sådan her om natten. Krøllede helt op over halsen, mand. Nej, det var også god godt sidst. Kom så, Tobi. Du har den, bro. Kom nu.
Du er en hammerhaj, bro. Kom nu. Største hammerhaj, der findes. Hop nu i, mand. Tobi, du ligner en hammerhaj. Kom nu. Kom nu i, vælder, mand. Han skal nok sidde her i sådan 5-10 minutter. Sindssygt, bro. Ikke sindssygt, mand. Stærk, mand. Det er den største fucking viking af os alle sammen, det der. Så fik vi overstået isbadet. Fuck, hvor var det koldt, mand. Må op ind på Benjas kanal for at se, hvordan det gik. Jeg er faktisk rimelig stolt. Nu har vi lige filmet Drøjers video. Det får I lige et par klip af her. Da da la da. Jeg er faktisk lige. Åh, jeg skal lige have mit bælte op her. Kan jeg gøre mig? 3, 2, 1, nu. Husk, den er meget kold. Ja, så det var sjovt. Benja, nu er vi ved at være nået til vejen til den. Jeg gider ikke mere. Hvad er din det? Hold da kæft. Jeg synes, det har været en dejlig tur.